Jeg er Christian fra Nexmart. Og i dag vil jeg introducere for os Nexmart kamerasag. Alle vores kameraer giver overvågning direkte på din mobiltelefon. Der er ingen abonnementer, det tager få minutter at sætte op, og der er ingen installation eller opsætningsomkostninger. Du kan livestream eller se gemte optagelser direkte fra din mobiltelefon, uanset hvor du er i verden. Alle vores kameraer har intelligent bevægelsesdetektion, der i gang sætter en optagelse og alarmerer dig på din mobiltelefon. Husk dog, at optagelse kræver tilkøb af et SD-kort.